De underjordiske heroppe fra Rispebjerg er, at man har hørt dem eksercere, altså lave deres soldaterøvelser på pladsen heroppe. Man har hørt trommer og fløjter og sabelraslen heroppe fra. Men der fortælles også en historie om en bonde, Jens Albertsen, som boede på Skræddergård nede i Pærsker. Han eksercerede med de underjordiske heroppe, fortalte man om ham. Det fortælles også, at nogen havde set Jens Albertsen komme hjem om morgenstunden flere gange, hvor han red i spidsen for de underjordiske. Han red selv på en firbenet hest, som vi kender dem, mens de underjordiske red på trebenede heste. Og da de kom til Skræddergård, så spillede de underjordiske en fanfare for ham, og pludselig var de underjordiske væk, og Jens Albertsen selv kunne ride ind på Skræddergård og så klare dagens arbejde. Rispebjerg, som nogen kender, er blandt andet kendt for at have spor af et gammelt soltempel fra det gamle stenalderen. Rispebjerg er blandt andet også brugt som et fæstning for at holde fjender væk.